kæmpe store stjerner, dem som er 8 gange tungere end solen eller større, de bruger simpelthen så meget energi, de lyser så kraftigt, så de lever ganske kort tid, fordi de simpelthen forbrænder deres energi rigtig, rigtig hurtigt. De kan så til gengæld lave rigtig mange grundstoffer i deres indre, de kan lave helt op til jern, og så når de når dertil, så kollapser stjernen og bliver til det, man kalder en supernova. Og i den eksplosion får vi lavet en rigtig masse andre grundstoffer. Og sådan en supernova-eksplosion, den er så kraftig, så den ene supernova, den lyser ofte lige så meget som samtlige stjerner i en galakse. Og der er altså omkring 200 milliarder sollignende stjerner i en galakse, så en supernova lyser altså lige så meget som de der 200 milliarder sollignende stjerner. Til gengæld lyser den ikke så længe, fordi det er en eksplosion, så man kan se den på himlen i omkring en måneds tid. Og så aftager lysstyrken simpelthen, fordi så er stjernen død, og enten blevet til det, vi kalder en neutronstjerne, eller et lille sort hul. Og alt det materiale, der er blevet blæst ud, det bliver til en del af de interstellare skyer, hvor det kan blive til nye planeter og nye stjerner, som et stort kosmisk kredsløb.